Få en fed oplevelse med Antenneforeningen Aarhus og Aarhus Håndbold. Aarhus Håndbold mod KIF Kolding København. Tirsdag den 5. september kl. 19.30 i Sears Arena. Hent gratis billetter i Antenneforeningen Aarhus' medlemsbutik i HH Sedofstræde 3-5 i Aarhus C. Du skal blot fremvise dokumentation på, at du er abonnent på Stofa TV. Vi ses til en forrygende håndboldkamp. Aarhus Håndbold mod KIF Kolding København. Tirsdag den 5. september kl. 19.30 i Sears Arena.